Jamen, velkommen til dagens afsnit. Det er, at Frederik han skal hjem til herre og fru Madsen. Hvad fanden er det, man kalder det? Her fru... fanden er det hedder? Fru Hansen. Altid fru Hansen. Her er fru Hansen, som har været i gang med at få skiftet deres tag. Og i forbindelse med det tagskift, så har de fået meget vand ind. Altså som i helt vildt. Så alt deres troldtæk i overetagen, det skal skiftes. Jeg var derovre for et par dage siden og boede ud og trak kabler til nye spotkabler, der skulle være inde i køkkenet, fordi de har haft problemer med lige siden, at de flyttede ind, at der har været meget dårlig belysning, da det ene side af huset er nordvendt. Der er et lille vindue, den anden side, det er helt nede i den anden ende. Der er et sydvendt vindue, og så er der en overdækket terrasse, som er sydvendt, men igen overdækket terrasse, 0 lys. Så nu sætter nogle flere spots op. Det var ikke det mest ideelle løsning, men jeg ville godt have haft et ovenlys vindue. Men det er jo ikke mig, der er tømrer, og det er ikke mig, der bor der. Pyt med det. Så det skal vi op og sætte op i dag. Og det sjove ved det hus der, det er, at det er to ingeniører, der bor der. Hvor ingeniøren, han elsker Home Assistant. Så alt, hvad der bliver lavet, det skal laves med Shelly og Hugh, og så går han selv ind og programmerer det og nørder det og alt muligt. Jeg tror også, vi snakkede lidt om på et tidspunkt, at vi skal se, om vi kan sætte sådan en stor motherfucker skærm op, hvor han kan sætte hans Home Assistant ind som sådan en, hvor han kan se, hvad der sker. Han har overvågning, de her Ubiquiti overvågningskameraer over det hele med bevægelsessensorer, som så tænder det udendørs lys. Og det er når nørden går helt amok, og jeg synes, det er fedt. Jeg ved ikke noget om det, men jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt hjælpe med at lave strømmen, men hvordan man programmerer det, det skal jeg ikke bede om. Home Assistant og mig. Det gider jeg ikke. Men det er fedt, når det virker. Så følg med. Det er det, vi skal lave i dag. Og jeg giver højst sandsynligt lidt tips og tricks til, hvordan man hurtigere kan sætte spots op. Fordi det er fandme noget af det, alle elektrikere, de hader. Eller de hader det ikke. Vi gør det bare fucker meget. Så jo hurtigere man kan få den kedelige ting overstået, desto bedre bliver det. Så følg med. Hyg. Jeg skal ikke lige køre ind i hende her. Så godmorgen. Velkommen til. Nu tager jeg det sidste spot, så nu viser jeg lige her. Nu har jeg lige været i gang med at pakke med alle spotsene ud og snakke med ejeren af boligen her. Så vi skal ud og sætte en masse spots op i dag. Det viser jeg lige, hvad vi skal sætte op bagefter. Men nu vil jeg bare lige fortælle en ting. Når jeg åbner de her spots og skal sætte spots op, så gør jeg det, at jeg tager alle spotsene og prepper, så jeg ikke skal stå midt i og pakke ud og det ene og det andet, så jeg kan lave en arbejdsgang ad gangen. Så nu pakker jeg alle spotsene ud og sætter i kasser og smider dem i spand, så det viser jeg lige. Hvad jeg gør, det er kedeligt, men papkasse i skraldespanden med det samme, det her lort væk med det. Den her hvide en, hvis du tager en af de her kasser her, og lige folder dem ind i, så passer det med, at der kan være 5. Sådan her. Den her væk. Den her, det er de der ekstra skruer, hvis det bliver nødvendigt. Det gør det ikke, kan jeg så sige. Så tager du den her. Klak. Op i spanden. Arbejde. Det er sådan et hus, hvor der er smart home i det hele. Så nu er kunden kørt. Der gik cirka 2 minutter, så slukkede jeg lyset herinde. Nu er det ringet til ham. Det er kraften med til det her. På noget tid, da jeg var ude at trække kablerne, der var der et stykke forskalning heroppe, ikke? Prøv lige at se det her lort. Så nu skal jeg ud rundt, hvor der er kabel i, og skære det op, fordi det ikke lige legner 100% op. For helvede, hvor skulle man bare have flyttet det stykke forskalning dengang, var. Så ved man det. I må sgu lige overleve, at Frederik kan komme til at vende den forkert første gang. Det går nu. Alt sammen. Så nu viser Frederik lige, når han har fundet alt sit værktøj. Det var der. Skal vi lige have noget bedre lys øjeblik? Det er jo ikke nemt.
kan man se noget. Nu bliver alt godt. Welcome to the spot. Nå, prøv at se. Nu viser Frederik lige, hvordan han vil gøre det. Og der er jo mange måder at gøre tingene på. Nu viser jeg, hvordan jeg vil gøre det. Jeg har en stige, det er trægulv, hundetæppe under hver gang. Det er træls at lave det ridser i et nyt trægulv. Og så hvis der kommer lidt smulder rundt, så kan man bare lige tage det ud og ryste. Det er mega lækkert. Nu har vi trukket alle de her downlight-kabler, det er der fandme ikke så meget i. Men det jeg lige vil vise, det er, når jeg gør det, så tænker jeg altid, hvordan kommer jeg hurtigst og nemmest omkring den her opgave. Og der er ikke særlig meget plads heroppe, så nu prøver jeg bare lige at gøre det. Så må jeg lige se, hvordan det er at få hende op, som man siger. Nå. Når det er troldtæk, så plejer jeg at have sikkerhedsbriller på, fordi det er så irriterende at få i øjnene. Så jeg tager den røde her, afslutter en gang. Klik. I spand med den. Der var med at have så meget lort med, jeg tror. Plejer at tage 2 fingersprayer. I hvert fald sådan, jeg husker det. I spand med den. Så tager vi den her. Nu er den jo ikke lige indstillet, men det gør vi lige med det samme. Jeg kan ikke hvor mange millimeter der er. Klak, klak. Hvis man kan, så prøver man lige at ramme spanden. Så tømmeren ikke kommer og bliver sur. Klak, klak. Og lad være med at gøre det der. Klak, klak. Alle afslører. Tager vi lige, fordi det er jo blød leder downlight kabel. Bum. I tager den en tur rundt om verden. Op med hende her, der ligger klar, ikke? Bum. Aflastning, den husker man altid. Man glemmer den ikke, man husker den. I med den der, i med den her. Åbner. Den her, det er Nordtronic G2, tror jeg. Det er den, jeg synes er lækker, fordi der er mulighed for, at man både kan lave fjeder, og man kan lave den her, der kører ud af, afhængig af, hvilken loft man har, og hvor meget det driller. Og hvis man er fræk, så kan man lige line den her op, så den hedder Earth. Hvad fanden er det? 0? Neutral? Nej, det skal være. Jord 0. Og fase. I med den. Klik. Prøver vi lige igen. Kom nu her for helvede. Ja, det er lige 2 dage siden, jeg lige så satte. Kom. Med dig. Prøver vi bare lige igen. Det er også lidt bare at tage en af gangen. Det er bare nogle gange, så har det fandme lykkes for mig at få alle 3 på en gang. Det lykkes vist. Sådan der. Så sidder hun der. Og så er man jo fristet til bare at trykke til og kalde det en dag. Nej. Aflastning. Kappe. Dobbelt isolering. Så man tager lige hende her og folder ned. Folder ned og trykker til. Så løber hun ingen vejen. Op med ham her. På med den. Klikke. Dobbelt isoleret. Lovligt. Der er jo skal ikke ud og lave alt muligt pis bagefter, og kunden er glad, det hele brænder ikke ned. Op med hende her. Den har den her fjeder på, så den tænker jeg bare lige at prøve en hånd på den her, og få presset op under så meget som muligt. Men hvis det nu var kortere, så skulle du ikke bøvle så meget med det. Nej, det er rigtigt. Det er helt rigtigt. Hvis det havde været kortere kabler, så skulle jeg ikke bøvle så meget med det. Men så skulle jeg også stå heroppe en hel dag og få ødelagt mine skuldre. Og det gider jeg ikke. Tilbage med de her banditters her. Eller banditters. Kan du lige komme her? Jeg smadrer mine fingre. Musefælderne. Som altid. Kom op med dig. Så er der lige et stykke forskalling op under her, så det er lige med at lige at presse hende til. Jeg har lige lykkes med. Jeg lige tager den her. Nå. Så tager man da bare lige ud igen. Nå, det er den her, der er banditters. Alle banditters. Sådan her. Bum. Oppe her. I med dig. Der kører den langs med. Vi er ene med op. Bum. Kom. Det sidste. Ikke sidder fast. Kom. Det sidste. Ikke sidder fast, sagde far.
Kata! Din lille lur. Hvad skal du have? Hvorfor vil du ikke? Du skal. Men du skal. Du skal, sagde jeg. Du får ikke noget valg. Du har valgt over en gang. Det var nemt, da jeg lige testede den. Så kan du kraftedeme komme op igen, kan du? Nej. Nå. Nå, vil du ikke det nu? Er det den ene side? Nej, det kan ikke være det der. Sådan der. All fine and dandy. Og så hvis jeg er rigtig klog, så har jeg selvfølgelig sat pærerne på alle de der, men det har jeg ikke. Så nu går jeg lige den lange vej. Da, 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 da. Og det er jo så der, din akkord, den ikke længere er en ting. Så er det godt, man ikke er på akkord. Hvad vi fandme gerne hjem. Har vi GOT-pæren. Lækker. Det er faktisk en GOT Hue, fordi det er smart home herinde. Op med dig. Drej rundt en gang. Klak, klak. Bliver det fandme lækker? Nu gider jeg ikke forklare det mere. Nu kan du godt selv, som jeg vil sige til lærlingen. Jeg siger det aldrig igen. Så nu kan du følge med i, hvordan det går, og jeg kan finde ud af det. Kan jeg nok godt. Vi slukker lidt musik her i øret. Nu har jeg lige lavet et par stykker af de her, og så er man lige kommet lidt ind i rutinen igen. Så prøv at se her. Op. Op. Godt se det der, jeg mener med. Lad nu være med at klippe den her op, fordi jeg skal spare kabel. Det er ikke dig, der betaler for kablet, så fuck det lort. Have det sin gode arbejdshøjde, så det er til at stå med. Op over loftet med det. Tænk på, nu kommer det rigtige tip. Og jeg er ikke god til det, men jeg tænker på det. Tag, når du arbejder, og træk skuldrene om i baglommen. Så du ikke står med. Sådan her. Stille og roligt. Træk vejret, ikke stå og spænde. Slap af. I hele kadaveret, du. Hvis du har sådan en her, så brug den for helvede. Det giver en bedre afisolering. Det er lækkert. Det er meget nemmere. Det er ens hver gang. Det går faktisk også lidt hurtigere. Så lige ned i spanden med den her krømpedømpe der, så tømmeren ikke kommer og skal lade. Bum. Det var 2 fingersprayer. Rundt med hende. Rundt med hende, rundt med hende. I med hende. Og med et øjeste blik. Tag en af gaverne. Så fandt jeg ud af, at man kunne tage den her. Eller det var ikke noget, jeg fandt ud af. Det var noget, jeg lige kom i tanke om. Den her i. Ud. Så sin tredje hånd munden. Eller hvis der bliver et sted, man lige klikker den. Hvor er den der skulle også fuck det. Op ad dem. Klak. Husk lige, at det er jord. Din spas. Din klog. Men det fede ved de her spots er, det er, at de både kører ind og udendørs. De er ikke særlig dyre i forhold til de andre. Og så synes jeg, aflastning er bedre. Den er også okay til stiv leder, hvis man kommer til at gøre det med installationskab. Det må man jo gerne. Det er bare lidt bøvlet. Og så synes jeg, aflastning er hurtigere at knalde i. Og hvis man ikke lige smider det der låg væk, så ligesom jeg lige gjorde, så bliver den jo på, og så bliver aflastningen på. Hvor I mener. Et lille trick, hvis man har små pigefingre, lige startet at lære, så man lige tager sit spidsstang, lige give den en knæk.
Så på med hende her igen. Bum. Ja, det jeg synes er lækkert ved denne her model her, det er, at du har både de her fangerarm, kalder jeg musefælderne. Det gør bare nas. Plus du har vingerne, jeg kalder dem lidt vinger, sådan nogle, så du lige kan skrue nedefra, så det bliver helt lækkert. Eller hvis man har en eller anden, mens man bare hurtigt monterer den, og man så efter noget tid finder ud af, at de falder lidt ned, så kan man lige skyde fangerarmene ud, og så lige knalde dem op igen, til at gøre det selv, Kjeld. Så vidste du det. Du har et hus, hvor de står og falder lidt ned, så kan man jo godt lige trylle lidt på sin pære. Kom så. Kom så, skat. Op med dig. Op med dig, sagde far der. Lille far. Presse, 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 presse. Det er presbal. Nu sidder et stykke forskalning op under med, så har det bare lige været klik, klik, klik. Men fordi der er et stykke forskalning, så skal man altså lige have den lidt op. Og så går den lige lidt på, og så skal man lige have den lidt mere op, og så lige have hånden på. Og så skifter jeg til den lange bit, jeg lige kom i tanke om, jeg havde. Og ikke overspænde. Jeg har smadret dem et par gange. Bare lige, så man lige kan mærke, den tager fat, ikke? Klak, klak. Lækker. Jeg kan også sætte den ned på 1, men så synes jeg nogle gange, så er den lidt svær at få ud, så kan den godt stå og... Hvis man sætter den på 1 på den her hilsemaskine her, så synes jeg nogle gange, så kan den godt stå og bøvle lidt med, at den siger klik, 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 klik. Og så skal man skrue den ned, og så skal man skrue den op. Det synes jeg er træls i hvert fald. Og det er så her, effektivitetsfred kan ikke lige have nået sig sammen til at gøre det rigtigt. At han skulle lige have taget alle de her pærer her sat i på en gang, så det bare var at sætte i klak, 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 klak. Det har han ikke lige nået sig sammen til endnu. Du er ikke perfekt. Det har din mor altid sagt. Din far. Nok ikke mor har altid sagt, at du er den bedste dreng i verden. Hun var også til en løgner. Nå. Kører vi videre. Så skifter vi lige. Så kører vi timelapse igen. Det var så let. Nå, så langt så godt. Lige om lidt, så går vi lige ovenpå og smækker lys til, så det bliver lækkert. Men nu har jeg sat de her op. 1, 2. Tømmeren. Jeg kan ikke huske, var det tømmeren, eller var det Frederik, dengang han havde en arm op i? Det var nok mest tømmeren. Vi siger, det var tømmeren. Nå, men det må de lige beslutte, om den der skal skiftes, det der troldtægtsblad. Så har vi den der. Den der. Den der. Den der. Og hende her. Og den der. Så har jeg lige boret de to herude, fordi det var ikke blevet gjort. Den der og den der. Så nu går vi lige op, og det virker kraftigt. Wow. Sådan der. Det virker. Det er lækkert. Så nu går vi lige op og får gang i swinet. Vi mødes derop. Hej. Så vender man lige rigtigt. Prøv så. Her er det gamle spotkabel, som vi er hævet fra. Så det skal vi bare lige klippe lige om lidt. Og så har han, det er seriøst, jeg har siddet sådan her. Det er mega fedt lavet. Med et IHC, er det ikke en IHC? Jo, en gammel IHC lampeudtag, som man har knaldet op her. Aldrig aflastet den, man har ikke gjort noget. Haft åben, det er jo ikke lige frem i IP-klassen, der er overholdt her. Så der sætter vi en AP10-dåse på. Ej, det bliver nok bare en AP9. Bum, videre. Det sætter vi på her til det nye downlight-kabel, der er her et eller andet sted, blandt alt det her. Og så har vi det her kabel her, som kører ned til sådan en lille motor, hvor vi skal prøve, jeg ved ikke om det virker, men så sætter vi bare en tænd sluk på. Vi prøver at sætte sådan en Shelly dimmer på, se om den kan skrue op og ned for voltene. Det er et lille forsøg, så det gør vi nu. Men det er fucking dårligt, og jeg gider ikke sidde heroppe, så det bliver altså lige uden fed timelapse og alt muligt. Så jeg melder mig lige om det. Så kom vi så langt. Jeg har lige sat en fedtfinger på her. Herinde der sidder der bare lige nogle muffer. Det er sgu lidt kedeligt. Med tilgang, med faststrøm. Bum. Ned i download-kablet. Og så derude. Undskyld, jeg går rundt og bøvser. Nå. Så har vi det her. Det kan godt være, at den lige skal have en klips mere lige om lidt. Det må vi lige se. Så har jeg sat den her Shelly-knallert på her. Til at kunne tænde og slukke for ventilationen. Men jeg synes godt nok, ventilatoren den larmer mere, end vi lige havde regnet med. Først var det faktisk meningen, at vi ville have sådan sat en Shelly dimmer på. Og det havde jeg prøvet. Men den trak en sindssyg stark strøm på 300 volt eller sådan noget. Sagde den ind i appen. Det tror jeg nu ikke er rigtigt, men byt nu med det. Så det ville den ikke. Men den er også lavet til LED. Det var egentlig bare et forsøg, om det kunne lade sig gøre. Det kunne det ikke.
Så jeg tror måske på et tidspunkt, så sætter vi sådan en regulator herop, hvor vi kan styre voltene. Den sender ind og ud, og så kan man bare tænde og slukke den på den her. Så jeg kan lige prøve at tænde den, så kan I høre det. Ja, den larmer meget. Men der er jo så heller ikke isolering rundt om den her. Hvis man nu isolerede det hele, det kunne være, det hjælp. Og det kunne nok også være, at den lige skulle renses lidt. Så, men pyt nu med det. Og I kan godt se, det ligner jo fandme. Det her, det er en tidligere elektriker, der har lavet det her pisse. Altså. Det ligner lort, men jeg vil ikke skille det hele ad. Det er ikke det, jeg får løn for. Og det er heller ikke det, kunden her vil gerne vil have. Det er loft, så det er fint. Ja, men det var lige det heroppe fra. Vi kører videre. Og nu kommer jeg lige med en ting mere. Og det kan godt være, at det er bare mig, der er doven. Men AB9-dåse, som vi har her, den er mega fed til det meste. Men en AP10-dåse, hvis der er plads, og det man ikke skal kunne se det, og man skal have sådan nogle herinde i, eller dem, der er større, køb en AP10-dåse. Der er meget mere plads at arbejde med. Det er mega lækkert. Jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg tog et billede på et tidspunkt med det her over. Hvor det er også AP10-dåser, det hele klak. Og det er altså bare 100 gange bedre at arbejde med, for at få lederne ind og få den lukket. Den er både bredere, eller dybere og større. Det er virkelig, virkelig rart. Så AP10-dåse all the way, hvis det er styringer. Eller sådan nogle små kiks, du skal putte ind i, ikke? Husk det. Okay, nu spillede jeg smart og sagde, at jeg ikke gad at gøre noget ved det. Nu kunne jeg ikke lade være. Det hjalp lidt på det. Så jeg kunne ikke lade være. Sådan det. Det fik lige, hvad jeg havde om. Det blev bedre i hvert fald. Nå, fik jeg vist det her? Duk. Hold kæft, det er alt inde det rum her, mand. Er du sindssyg? Det var lækkert, fordi det der vindue, det er nordvind. Så har du det der vindue, det er sydvind. Og så har du en overdækket terrasse, som er sydvind. Men alt er overdækket, så du får ikke noget naturligt lys ind. Så efter min anbefaling, så har han så valgt nogle hue-pærer, hvor man kan ændre farven, så den kan blive 3000 og 2700. Jeg ved ikke, hvad den står på nu, men for at få mere naturligt lys ind. Jeg havde jo sagt, men jeg ved jo ikke noget. Jeg havde jo sagt, at jeg kunne godt tænke mig, at der havde været et ovenlys ind nu her. Der var en masse lys ned, så med en LED-skin rundt, så man kunne tænde det om aftenen, og så kom det stadig følelsen af naturligt lys, der kom ned. Det havde været frækt, men nej, det er også okay. Det her, det er i hvert fald, kæft, det bliver lækkert. Det er noget bedre. Så for helvede, nu skal jeg lige ud her. Shit. Nå, nej. Det var sgu en hård fødsel. Nå. Så kører det. Jamen, det var dagens afsnit. Jeg nåede ikke at blive færdig, men det når man jo ikke altid, så jeg må lige komme herop igen. Men fik sat de nye spots op, og så skal de jo selvfølgelig lige programmeres. Det skal nok blive godt, så jeg fik lavet stue, entré, de 2 badeværelser og sat ventilationen til og koblet det gamle fra op på loftet. Så det er jeg faktisk ret godt tilfreds med på de antal timer, jeg har været her. Så ja, det var dagens afsnit. Kan I hygge jer? Like, share, subscribe. Jeg er så dårlig til at sige det. Subscribe. Ja, fuck det. Du kan lide det. Tryk, jeg kan lide det. Tryk, jeg abonnerer. Tryk, jeg deler det med mine venner. Hvis du gør det, der er jeg glad. Ses.